hade spad i månens vis, ja, meget, meget länge. Till hennes spare gris var blevet fulla kor och pengar. Och alla spara pengarna, dem skulle pigen bo. För mor hon har ju födelsedag en gång i nästa uge. Det är så dyrt att köra med buss, så hon må alltså trave. Hon går till juvelerbutiken för att köpa gave. Den gamle guldsmed smiler lite, mens pigen står og nejer. Hun knuger om sin sparegris, der rummer, hvad hun ejer. Hun står og ser sig om med øjne, der er fyldt af lykke. Så spørger hun undskyld, men hvad koster sådan et perlesmykke? Den gamle guldsmed svarer, jo nu skal jeg sige dig prisen. Det koster helt nøjagtigt, det du har i sparegrisen. Den lille pige takker ham, og grisen skifter ejer. Så tager hun smykket, går mod døren, vender sig og nejer. Den rige juveler må stå lidt fattig i butikken, da pigen med et glædesmil forsvinder i trafikken. En uge gik, og så en dag kom moren lidt bedrøvet til disken med sit smykke, og der stod hun lidt og tøvede. Min datter siger, hun købte det, men jeg kan ikke nægte, at jeg har været betænkelig, for smykket er jo ægte. Hun har vel ikke stjålet, visker moren ganske stille. I juvelerens blik begynder nu et smil at spille. Den lille pige stjal mit hjerte, da hun stod og nejede, og takkede mig så høfligt, mens hun gav mig alt, hun ejede.